Hallo. Vi begynder at streame lige om lidt, fordi som I kan se herom bagved, derom, med den her, med det webcam her, som lige drejer webcam en lille smule. Der står en ny computer. Eller ikke en ny computer, nyt bundkort, to nye grafikkort. Nyere og nyere, men nyt for mig. Og så sidder Claus og sidder mig stadigvæk og spiller Minecraft, og ved siden af ham sidder Jonas og spiller Minecraft også. Jeg tror godt, I kan se det. Jeg ved ikke, om jeg kan zoome på det webcam her. Det er sådan lidt mærkeligt, det her, men det kører. Vi har flyttet bordet lidt, og nu kan vi lade en videre, så nu streamer vi. Jeg ved ikke, hvor lang tid det bliver, jeg ved ikke, hvor lang tid vi fortsætter. Jeg ved ikke, hvad spil vi spiller heller. Det er Hearthstone, det bliver nok noget Minecraft, det er nok noget, måske noget LOL, hvis jeg kan få Claus overtalt. Så bare nikker. Yes. I will play with you. I am the German... Engineer. Nå, men kom ind og se med. Linket ligger nede i beskrivelsen.